Mit hotel er jo derhenne, som jeg jo bygget. Det er lige nat, så jeg kan godt lige gå op og sove. Og der er min yndlingsblomster, så ja, jeg skal bare gå op og sove. Og så kommer jeg op igen. Der, så kan jeg bare gå ned igen. Godmorgen til alle. Så herhenne der er zombier og en creeper. 2 zombier og en creeper. Og der er en ko, men så er der også en zombie. Der er sådan noget flyvende der. Men herhen er der lige den her, min hemmelige base, som jeg skal ind i. Der er min kiste, og så køkken. Der er også en gang her, men så kan man ikke komme tilbage. Så hernede er min kælder. Så her er så mit soveværelse. Her er der skeletter og zombier. Men det kommer der, og fordi jeg dræbte dem, så jeg prøver lige at gå den vej her, så I kan se. Så er der et toilet der. Så går man jo op igen. Så her er det tid på. Det er svært. Det så jeg så ind igen. Og så er der tilbage til hotellet. Og gå ind igen. Og så ind der. Og så fint. Her i hvert fald min yndlingsblomster. Og en ovn med kul. Og en kiste. Og så en crafting-table. Og der kan man enchante i den der. Så går den her. Så ja, det var det. Ja. Hej hej.